Vi har vores kolbe med vand, som er flydende. Vandet varmes op til kogepunktet. Når det koger, går vandet fra at være flydende til at være gasform, som så skaber et forøget tryk i kolben. Når beholderen lukkes og nedkøles, går vandet fra at være gasform til at være flydende igen, hvilket resulterer i, at trykket i beholderen falder. Da trykket på vandmolekylerne nu er lavere, har de nemmere ved at bevæge sig frit rundt og medfører, at bindingerne mellem dem bliver brudt. Da bindingerne nu kan brydes, så bliver det til gasform igen, så vandets kogepunkt afhænger altså af trykket.